udelukkende som prøvet. Jeg skal lige foretage et opkald. 2 sekunder. Olli, jeg gider ikke snakke med dig. Hej Rune. Nej. Vi skal raid nu. Du skal lige trykke ja til det der red check. Jeg er der. Aldrig du bare lægger på sådan noget. Hvor fuck har du telefonen fra, mand? Du har givet mig det, din retard. Nå, har jeg givet dig det rigtigt? Åh, ja, det er rigtigt. Lad være med at putte, jeg er ikke klar. Der er så klar. Jeg er ikke klar. Okay, hvad sker der der? Holy shit. Jeg tror meget bliver voldtaget. Det der er godt, det der det beskriver bare dig perfekt, Olli. Det var, så ringer til Reddit, så kommer det bare første svar, det var, hvor fanden har du mit telefonnummer fra? Hvad? Sidder lige og græder, eller hvad sker der? Jeg tror Har du det der på stream? Har du det der på stream, Tanner? Jeg kan ikke sign op, der. Ja. Okay, du skal lige gemme den. Jeg skal have det der. Hvorfor kan du ikke sign op, Tanner? Det er ikke, tror jeg ikke kan. Du spiller op til din character-trækker. Jeg er Eller klar nu. character den. Er du klar, Lars?